Johnny Andersen, og jeg vil stille dig et spørgsmål om dansk kultur. Hvad ligger der i begrebet dansk kultur for dig? Jeg synes, at dansk kultur er rigtig vigtig, både for, kan man sige, hele fællesskabsfølelsen i Danmark, og kultur er samtidig med til at sætte nogle overordnede regler og normer, som befolkningen agerer efter i samfundet. Ja. Så det er vigtigt med en klar kultur. Ja. Hvad synes du så om integration? Fordi det vil jo nogen jo sige, som kunne spille lidt imod den her danske kultur. Jeg synes, at integration skal forstås på den måde, at det er vigtigt, at den danske kultur er den dominerende kultur. Netop på den måde, at kulturen skal være at sætte nogle rammer og regler for, hvordan vi agerer sammen i et samfund, og så vi kan få den her fællesskabsfølelse. Ja. Så i virkeligheden lidt mest dansk kultur som det dominerende. Ja. Tak. Tak. Hej. Her sidder vi med Fatima Yosanna Hova og Yosanna Hova. Det er rigtig udtalt. Godt. Nu vil jeg høre dig. Hvad synes du om dansk kultur? Jo, men jeg synes egentlig, at dansk kultur det er fint nok, men det er ikke for mig. Jeg kan ikke lide det der tomme kultur, der bare er fyldt med alkohol og svinekød. Jeg vil hellere have min egen kultur. Der er noget mening med det. Der er noget mening med familie og tro på andre. Så du vil i virkeligheden ikke integreres i det danske samfund? Nej, jeg har det fint med, at jeg passer mig selv, og jeg har min familie og min tætte. Og så må danskerne, de må også, jeg er ikke interesseret i det. Nej, det tror jeg, at det her mange af mine venner har det samme. Ja,